I dag i studiet har vi besøg af P.A. Højberg. Og velkommen. Jeg takker. Nå Højberg, hvordan var din barndom så? Ja, jeg kom til verden den 16. november i 1758. Jeg kan selvfølgelig ikke huske så meget derfra, da jeg ligesom er gået hen og blevet 255 år gammel. Men tilbage til sagen. En tragisk begivenhed skete, da jeg var 2 år gammel. Min fader gik bort med døden, og det var nu kun min mor, der skulle passe på mig. Og I ved jo, hvordan vilkårene for kvinder var dengang. Det var næsten et flugtforsøg, hvis kvinderne var længere end 3 fod fra gryderne. Så jeg håber, at publikum forstår, at det var en tragisk situation. Meget tragisk. Som min familie selvfølgelig stod i. Vi flyttede hjem til min farfar i Vemmeltofte, da der var han præst. Og jeg begyndte på latinskole efter et par år. Dog ikke i klasse med Hans H.C. Han var nogle årgange før. Ja, nok den der. Ja. I 1774 blev jeg så student, og i 1777, tror jeg det var, tog jeg den filologiske eksamen på Københavns Universitet. Okay, spændende. Man må sige, at du har haft en begivenhedsrig barndom. Du flyttede jo også til Norge i, var det 1780? Hvordan kan det være? Ja, altså det startede med, at jeg blev soldat i Sverige i 1779. Men min familie frikøbte mig, som man jo kunne dengang, og så jeg besluttede at tage til Norge og bo hos min onkel. Jeg kom ind i en god kreds deroppe og fik hurtigt et godt netværk. Der var mange forfattere, og det var ligesom der, jeg fik min store inspiration til ligesom mine store værker, som jeg har lavet. Jeg oversatte en bog, der hed Eusebius, eller hvad frugt man høster af dyden i vore tider. Det var sgu en lang smør. Og jeg valgte at udgive den anonymt, da den var meget overklassekritisk. Og jeg var meget træt af den samfundsinddeling. Og jeg ville gerne udtrykke mine meninger gennem humor, så jeg ventede til at ligesom også blive accepteret her i Danmark, så indtil jeg begyndte at udgive mine ting samfundskritisk. Ja, det lyder alt sammen meget spændende. Nu må jeg så sige tak for det, og så vender vi tilbage efter reklamerne. Goddag. Nå, jeg vil fortælle lidt om Heibergs forbilleder og nogle af hans værker. Mange af Heibergs forbilleder var franske og typisk præget af oplysningstiden. Men især den danske forfatter, som levede samtidig med ham, nemlig Niels Ditlev Riels, var en stor inspiration for ham og støttede ham meget i hans værker. Og de to de havde et godt venskab, og blandt andet så skrev Heiberg et digt i anledning af Riels bryllup. Yes. Heibergs debutroman, som udkom i form af en tidsskrift, som nemlig hedder Rigsdalersedlens hændelser, den kom ud i 1789, fortæller kritisk om købmændene, adelen og den tyske indflydelse i Danmark. Og romanen den er inspireret af Riels tidsskrift Skilderi af København, der på samme måde beskriver forskellige sider af livet i datidens København. Så er Heiberg også meget berømt for indtogsvisen, og den skrev han i september 1990, og der vil jeg lige komme med et par linjer derfra, som han især er kendt for. Ordene hænger man på idioter, stjerner og bånd man kun adelen giver, men om de malinger, zoomer og rotter, men ej et ord aviser ser. Dog har man hjerne, kan man jo gerne undvære ordet. Og vi er så tilbage i studiet her med Heiberg ved min side. Ja. Som man kan se, så har han fået brillerne på, fordi at han er sgu ikke han er lidt svært ved at læse. Jeg er lidt gammel. Ja, det er, vi har stående på vores speakers her. Ja. Så jeg vil gå i gang her med at spørge dig, Heiberg. Ja. Kan du fortælle mig lidt om din juleaften i 1799? Vi ved godt alle sammen, at det var noget af en speciel juleaften, du havde. Ja, det var en af de, jeg aldrig glemmer. Dagen, hvor jeg blev forvist fra mit fædreland. Siden har jeg ikke vist mig i kongens rige og lande indtil nu. Her tilbage nemlig. Ja. Kan du prøve at kaste noget lys på, hvorfor det er, du bliver forvist? Jeg tror, det hele startede med, at jeg får jobbet som assistent for Notarius Publicus i 1885. Ja. Efter får jeg jobbet, er jeg meget involveret som en stridbar samfundskritiker og satiriker i adskillige
polemikker og retssager. Okay. Ja. Udfaldende mod for eksempel tyskeriet, adelen, tallotteriet og tidens projektmager publicerede jeg i føljeton-tidsskriftet Rigsdalerens Hændelser. Mit værk, De Vonder, De Vaner, blev efter 3 opførelser i januar 1792 forbudt på grund af satire, som regeringen ikke var alt for glad for. Og så fik jeg også en bøde på 150 rigsdaler, klamme svin. Ja. Jeg blev så træt af dem og sur, at jeg i min fiktive ordbogstekst, Sproggranskningen, nok kommer til at vise min utrolig dårlige meninger om regeringen. Jeg bliver derefter forvist, og så på selveste juleaften. Det var alt for i dag. Vi siger tak til Heiberg for, at han gad at være med. Ja. Og